Det er helt fint, og altså 2 ruller i enten sammen. Det er ondt. Det er ondt. Tak for det på den, eller? Ja, men det er da godt at høre, at der er 2, der har oplevet noget i dag, chat. Altså, det er jo fandme ligesom at snakke til en eller anden folkeskoleplads. Kaffe er bare dejligt og bedre energidrik. Ja, okay. Hvad er din yndlingsret af mad? Boller i Kejleren, solid burger, synes jeg er en god lækker ret. Hvad er din yndlingsret, burger, Måns? Altså, jeg har også oplevet noget i dag, influenza. Jeg husker, jeg altid skrev influenza. Altså sådan en influencer. I stedet for influenzaen, jeg var sådan, jeg har fået influencer. Hvad er det så, hvilke symptomer har du? Boller i kaj er det bedste, boller i kaj er det legendarisk. Og det er også en ret, der er nem at forholde sig til, der sker ikke så meget. Man kan sige, boller i kaj er altså, det er jo, hvad er der overhovedet grøntsager i boller i kaj? Nogle smider æbler i, og så er der frugt, og så er der løg. Jeg tror ikke, der er de store grøntsager i boller i kaj. Ellers så ender det med at blive sådan en ristafel. Hjemmelavet lasagne, det er også godt. Laver I så også selv pladerne og det hele? Frederik, tusind tak for at smide folder løg. Ja, det er ikke det eneste. Jeg vil falde godt lave eftersyn af brandmateriale. Nå. Hvad laver man på sådan en dag, når man gør det? Altså, hvad er sådan det ideelle? Altså sådan, hvordan sådan tjekker man op på sådan nogle ting? Feber snotter lidt af hvert, lægen siger det bedre end nu. Okay, du har været alene med det. Så altså, det er ikke nemt med det feber og snottet i. Det er sgu også det værste. Ej, jeg synes hovedpine, det er nok det værste ved sygdom. Ellers så går det nok heller kvalme. Hvorfor er det fint tøj, skoletøj, eller er det fint besøg? Det er bare det tøj, jeg har på. Det er det, jeg har på i dag, chat. Altså, er jo hans skjort på, det at kategorisere som fint tøj nu, eller hvad? Spændende. Det var ikke intentionen at klæde mig fint på, dog. Men jeg er glad for, at du synes det. Hej Jakob, godt at se dig. Jakobsen. Hvor det er, vi kommer fra. Og jeg har fået sådan nogle, altså havde I nissevenner dengang I gik i skole eller går i skole? Har I så nissevenner i skolen? Sådan noget, hvor at man havde en person, man skulle gøre et eller andet ved. Har I givet, Hansen? Weather outside is frightful, but that fire is delightful. Since we've no place to go. Ja. Skal I se, hvad jeg har fået af min nisseven, chat? Er I klar? Jeg ved ikke, hvorfor nissen sidder ovenpå dem. Jeg har fået snøflers. Ja. Snøfler, altså alle mennesker elsker snøfler. Altså jeg vil sige, snøfler, det er jo sådan en tangent til at være den bedste snack, der overhovedet er kreeret. Altså snøfler, det er godt. Så det er jo perfekt. Kommer nogensinde til Jylland, nej, så kan jeg lade det smage med en og det er ikke boller i kaj. Det er ikke boller i kaj. Det kan godt tænkes på, ikke? Ulsa-stof, godt at se det. Altså, det er fantastisk. Sådan en omgang snøfler der, det kan noget.
hjerter for Frydal i chatten for at smide 1500 bits min vej. Det er fandme en syg måde at gøre det på, bare lige at spamme hele chatten, mand. Tusind tak for det. Tusind tak for det, Frydal. Det er utrolig værdsat. Tusind tak for de 1500 bits, mand. Og Crazy Mile er lige med på nogle... Hvad kom vi fra, chat? Hvad snakkede vi om? Jeg har i profil, godt at se dig. Hvordan har din dag været profil? Hvor kom vi fra, chat? Helt vildt, chat, hvor er I gode. Tusind tak for det. Det bidrager jo godt nok ikke ind i opgåelse, men stadig, det betyder altså alverden, det der. Musikken er lidt høj, vi skruer ned. Det er også Justin Bieber. Kedelig det mandag. Nå ja, det er en ny start på ugen. Hvordan starter jeres dag på ugen ud? På grund af, det er sådan noget, jeg tænker over nogle gange. Nogens mandag er vel også struktureret som en fredag. Altså sådan en god dag. Hvordan har jeres, hvad kan man sige, mandag, hvordan starter den ud? Starter den godt ud, eller bare forfærdeligt? Den forsvandt nok lige i mængden. Ja tak, jeg har det godt. Du virker som en fornuftig ung mand. Keep up the good work. Kæft for det, en god besked, mate. Nej, Melly. Tusind tak for det. Det er jeg glad for. Det var en crazy god besked. Tusind tak for det, og velkommen til. Jeg er glad for, at du har haft en suveræn dag. Eller bare har det suverænt godt. Okay, og Crazy Melly smider også dit sub på tier 1, mand. Tusind tak for det. Så den her mand ud med at starte på en projektopgave. Nå, hvad handler den om, Finbogen? Tusind tak, Crazy Melly, for din tier 1 sub endnu en gang. Det betyder alverden, at du gider at smide subscribe min vej til 30 kroner, og jeg kan se, at der er et hype-tour, der nærmer sig alt muligt sejt. Tusind tak for det. Fantastisk havde I dig til at starte med. Den bedste måde at starte en dag på. Ej, det er fandme ikke, Asbjørk. Men altså, det er subjektivt. Men jeg kan godt høre, at du synes, det er fedt at starte ud med en omgang idræt. Personligt så slutter min dag ofte med idræt. På grund af, at jeg simpelthen får det så dårligt efterfølgende, når jeg tager hjem. Altså, det er virkelig... Idræt, jeg tror, det er mit hadefag, chat. Det er virkelig forfærdeligt. Vores idræt, det er sådan noget... Der har vi en cirkel. Her kan I se, at der er noget, hvor man skal bruge hjernen. Der er noget, hvor man skal lave motion. Og så er der det her. Her er der balance. Her er der samarbejde. Her er der stræk. Og her er der hop. Nu skal I sammensætte et træningsløb, som der tager udgangspunkt i at bruge en fra hvert punkt. Gå i gang, og så må jeg bare sige. Nå ja, det er fint. Så er det seriøst, man bare har lyst til. Det gider man ikke. Du er typen, der ikke kan lide billedkunst. Jeg kan godt lide billedkunst. Min dag starter med idræt, og alle lugter bagefter i klasselokalet. Jeg dræber mig selv seriøst. Så må du sige til dem, alle ugens hverdag for mig føles som fredag. Okay, solidt. Sover mig, vågner og har idræt i skolen. Og hej Christian Køhn, har du det godt? Har du det godt? Forresten, hvis der er en, der smider 100 bits eller et sub, så starter vi et hype-tour og alt muligt vildt. Det vil jeg bare sige. Ja, så kan I scams for jeres penge. Vi har som sagt de her sub-goals, hvor at ved 100 subs, der laver vi en ret, jeg ikke kan lide. Det har vi faktisk ramt. Ved 150 subs, der laver min far og jeg altså en lækker flæskesteg med brun sovs. Så det er altså ved at være 10 til, at vi skal i gang med det. 150 subs, så laver min far og jeg en lækker flæskesteg, en hjemmelavet brun sovs. Det hele, mand. Okay, velkommen til Serkan. Godt at se dig. Godt at se dig. Du skal bare lave så lidt. Og ved 200 subs, så laver vi 12 retter på 12 timer her på kanalen. Og ved 250 subs, så laver vi en 24-timers stream. Så det er jo fantastisk. Crazy Melly smider et sub afsted til Stunse TV. Tusind tak for det. Det skal desværre være en anden end Crazy og Fyndal, for at det giver mening. Men tusind tak for det alligevel. Og smide det sted til Stunse, der også har skrevet en masse søde ting i chat. Tusind tak for det. Og velkommen til Serkan endnu en gang. Serkan, får du spillet noget lækkert RP?